Tysk radio, man. Den holder det med et gade. One of the biggest music magazines in Denmark discovered our music while like a week after we put it on MySpace. And that was only 2 songs recorded in our rehearsal room actually. So. Okay, so let's just listen to one of your songs. It's called "The Moment." What's it called? Sorry. Told her I'm from Canton. Det er vi. Vi er i Drejer Königs kælder. Yes, det er søndag, og vi skal til at spille vores fjerde koncert på Tysklands turné. Og vi er ankommet til det her sted, der hedder Drejer Königs kælder. Og det er et hyggeligt sted. Det er et rigtigt rocksted. Som sagt, så er stedet her sindssygt rock'n'roll. Kom. Det sidste er Ice and Dude, som er ekstremt rockabilly. Han ligner sådan, han er sådan lidt blanding af Elvis og James Dean. Ja, han hedder Jesse. Ja, og så har han flammer op af armen og sådan flammetusser. Og han har en bil herovre, sådan en stor, fed amerikaner. Og han har en motorcykel også. Hvis vi lige kigger på, starter med at kigge på nummerpladen. Fat One. Men det er så sted. Lad os lige gå indenfor. Lad os gå indenfor. Ja. Jeg har sådan lidt ekstra info her, hvor jeg har fået at vide, at det er et 400 år gammel kælder, og back in the days, der fisker nede fra Main-floden, de brugte sådan til at putte deres fisk ned i den, ja. Sådan storage, og så har det været en vinkælder. Det er også derfor, at det lugter lidt af fisk herinde. Mm. Nej, det er mig. Det er mig. Ja, det er Asbjørn, der har det skidt dør. Og så skal I lige fortælle lidt om den der. Og her har vi jo det, som jeg er rigtig glad for, jeg skal spille under aften, den sådan såkaldte Elvis Shrine. Et decideret alter. Fuldstændig. Man kan se, at der, du kan tænde små forskellige lys her, og så er der et booster af The King her på højre og venstre side. Og jeg tror, at det er hans Blue Hawaii look. Jeg tror faktisk, det var Düsseldorf. Ej, jeg skulle lige tænke, der står. Vi er i Stuttgart. Velkommen til dem Stuttgart. Hej, Lars. Hej, Pelle. Hvad laver du? Ja, jeg kan tage, at den er så pissevarm, nu tror jeg, at der er så mange piger. Hvad er det, man kalder pik ud på fingrene, hva'? Så er det at drikke te. Ja, det tror jeg faktisk, det sørger. Men der er masser af vodka i. Åh, hvad? Og det var så lige en dagsrapport her fra det, vi kalder Düsseldorf. Frankfurt. Yes. Goodbye, fandme. Gegeulen in dem Germany. Ja, gegeulen. Stuttgart. Zwei Trauben in die Daumen. Hoppla. Einmal hier. Zwei Trauben in die Daumen. Hoppla. Jeg udfører det træk uden sikkerhedsgivning. Er det mere kikkøjet? Men lige hurtigt, så er det bare lige... Så er det ikke... Det her, det er simpelthen... Det er en lighter, okay? Det er et mandom, sådan et manhood objekt, det her. Ligesom en pik, eller hvad? Ja. Bang, bang, bang.
Shoot the bøsse taber down. Åh, jeg skal virkelig pisse igen nu. Uha da. Skal jeg gå med? Ja, for helvede. Skal der blive her? Skal der holde dig væk? Nej, jeg skal der væk. Skal der ikke være fylde med penge? Bare så vi kan få en fordi det er god footage. Det er god footage. Det er Tobias. Hey. Hvor er hvis du... Han går ned og tager den. Hvis du så en film, hvor der var en, der sagde, Angelina og Pilsen skal ikke komme med, hvor du sagde, så sagde ja, så ville du ikke lukke filmen svært imod, du ville prøve at spole lidt frem. Men... Så det er nu alle de gode spørgsmål, klar. Har jeg ikke ret? Har jeg ikke ret? Jo, jeg har. Så skal du også... Okay, Pelle, jeg bliver herude. Okay, nej, så skal du også lave et seriøst julemænds, Pilsen. Nå. Hvis du skal pege på noget dansk hiphop lige nu, du synes er noget værd, eller som interesserer dig, Moran, hvad siger du noget? Hvad skulle det så være? Du må også godt sige suspekt, altså det... Ja, nu lægger du lidt ordene i munden på mig, ikke? Altså, man kan sige, suspekt synes jeg er fantastisk, fordi... fordi for det første, så har de nogle amazing beats, og så har alle tre rappere nogle sindssygt fede flows, og de har hver deres kvaliteter. Du opfatter også mere som en rapper på scenen, end du gør, altså, end som en rocker. Sanger. Ja, ja, du laver din fucking dun. Jeg tror bare meget, at teksterne har, altså i teksterne, der har jeg taget rigtig meget udgangspunkt i nogle af de ting, der for mig kendetegner hiphop, og det er, at der er punchlines, og det er underholdende. Det er væsentligt federe at stå på en scene og at være på-agtig. Det synes jeg er væsentligt federe, end at stå med et stativ og stå og sige, tralalalalalalalala. Altså fordi der er ikke rigtig nogen inden for rock, der står med en mikrofon i hånden. Hvor der vil jeg hellere sådan prøve at være med i festen, eller være en del af festen, eller være grunden til festen, eller whatever. Skal vi drikke? Skal vi da i hvert fald. Skål. Skal vi med?